indhold bent. Jeg ser en boogie stå stille. Ja, boogieen, det var der to mand. Der var en dasher, der kørte videre mod højre. Det var vist... Og broen? Nej, ned i vandet, tror jeg. Jeg tror, den blev presset i floden. Ja, de kommer op nu, det over ved... Hvor de skød de andre? Ved boogieen, ja. Lad os se, om han looter. Lad os se, om han looter, inden vi skyder ham. Ja. Gør han. Ja, 3, 2, 1. Den anden kommer der med dasher. Død. Godt. Wow, nice. Jeg er nu optaget. Ja, og laver en look around.